Tiden iler, og vi springer videre. Anne-Marie, tusind tak for en empatisk og lærerig tale. Nu vil jeg meget, meget nødigt drøbe malurt i bægeret, men det er faktisk sådan, at nu med din titel, lille doktor, hvad så? Men det er faktisk ikke rigtige doktorer. Den rigtige doktor sidder hernede. Det er jo sådan, at I læger lige om lidt, men for at kan kalde sig doktor, så skal man have gået igennem noget lidt andet. I ved godt, der er jo mange PhD'er, og det er rigtig, rigtig godt, og jeg plejer at kalde det for sådan et typisk svendestykke, men det rigtige mesterstykke, det er jo doktorgraden. Og det er sådan lidt forskelligt, hvor mange, der orker at tage en doktorgrad, og vi har ved den her dimension en enkelt doktor, det er Jakob Christensen. Stort tillykke med det. Det er jo sådan med de her titler på læge eller på doktorafhandlingerne, de er meget, meget mundrette. Og titlen på Jakobs disputat hedder Causes and Consequences of Epilepsy, Epidemiological Studies of Epilepsy. Det er sådan noget, man lige slynger af hen over en middagsdiskussion med nogen, der slet ikke er inde i lægeverdenen. Men Jakob, du har lavet din afhandling, den er godkendt, den er forsvaret. Stort tillykke. Giv lige Jakob en hånd, mens jeg giver ham et diplom. Se, det kunne man jo også gå efter at blive doktor. Det er jo også, der er mange muligheder her. Nå, nu skal vi til det. I skal op og stå. Hvis I kan. Inden vi går i krig, så vil jeg bare lige sige, at lægeløftet er jo ikke juridisk bindende. Det er det faktisk ikke. Det er moralsk bindende. Men tag nu og leve op til det alligevel. Jeg læser nu lægeløftet op. I skal påhøre det, og så skal I efter bekræfte lægeløftet med underskrift og ved at trykke mig, dekanen, i hånden. Så nu starter vi. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fags erhvervede kundskaber, aflægger jeg herved det løfte, til hvis opfyldelse jeg ydermere ved håndtrækning har forpligtet mig, at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade mig det være bag på læggende at, og så er der jo hele fire ting, I skal huske. Efter bedste skønnede at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfund og mine medmenneskers gavn, at jeg stedse vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige uden persons anseelse, at jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad i min egenskab af læge har erfaret, og slutteligt, at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvidet og i øvrigt gøre mig bekendt med og nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Nu er I jo ikke dumme, vel, men jeg skal bare lige sige på godt dansk, hvad det betyder. I skal bruge al den viden, I har fået. I skal behandle rig og fattig lige. I skal have tavshedspligt, og I skal simpelthen på skolebænken resten af jeres arbejdsliv. Så må I godt sætte jer ned igen, så bliver I kaldt op, og der har jeg Per til at hjælpe. Annika Andersen. Christina Louise Birgitte Gerda Andersen. Marianne Velsel Andersen. Morten Bak. Per Jonathan Bank. Louise Bertel Bjørklund. Niklas Benjamin Blom. Elise Våben Bøjsen.
Christian Sørensen Borg. Line Christine Borgersmidt. Anders Schulz Breinbjerg. Signe Mette Øendal Bus. Philip Erik Ersson Kapp. Anders Mark Christensen. Signe Kirk Dahl. Trine Louise Dahl. Mathilde Brun Sørensen Dalgaard. Edina Distarevich. Tue Skyum Donslund. Mads Kvist Ebbesen. Maj Eldon. Ejril Espeset. Sofia Natasha Evers. Bjørn Christensen Fabian Jessing. Signe Fiel. Louise Elkær Flø. Rebecca Frederiksen. Maria Tove Kjælbæk. Sofie Lodahl Gjessing. Maria Tølbøl Glavin. Katrine Bak Graversen. Troels Græshold Knudsen. Jakob Hinderup Grønlund. Markus Penner Grønlund.
Iben Bunde Guttorm. Julia Denise Hår. David Haldrup. Hedda Husebø Halleland. Anne Mette Ejby Hansen. Anne-Sophie Simmer Hansen. Malene Kærslund Hansen. Niklas Schurmann Hansen. Sandra Hope Hansen. Astrid Heath. Lasse Hepsgaard. Morten Herlin. Mette Holm Hjort. Emil Holm. Maj-Britt Provsgaard Holm. Mathias Johan Holmberg. Charlotte Brinkholt. Sham Hussein. Josefine Maria Hylgaard. Christine Ilkær. Ditte Smed Iversen. Charlotte Mølgaard Jacobsen. Pi Linnea Ingrid Jarmund Halle. Karina Krul Jensen. Simon Kok Jensen. Stina Borg Jensen. Cecilia Pil Jespersen. Nina Jervele Johansen. Anne-Sophie Steinbring Jørgensen.
Benjamin Jannik Svejgaard Jørgensen. Sara Irini Kadir. Klaas Hørløk Carstensen. Peter Sindkær Kenny. Sigrid Kern Jespersen. Bendy Ann Markrud Geligito. Anne-Sophie Høgh Kølbæk Kjær. Jesper Nørgaard Kjær. Anders Bisgaard Knudsen. Marie Krøl Knudsen. Marie Cecilia Kobel. Dennis Bækhøj Kortsen. Karoline Krause Jensen. Anders Krej. Alexander Gram Christensen. Morten Horsholt Christensen. Lise Kvirin Krog. Anders Elm Larsen. Astrid Utenthal Larsen. Lise Langeland Larsen. Tore Gyllenborg Larsen. Esben Stigstrup Lauritsen. Bjarke Beisner Laursen. Ane Kirstine Linde. Hanna Linde. Thomas Lindskov. Anna Livbjerg. Marie Bæk Lund. Julie Lundberg.
Katrine Dyr Lykke. Sofie Mercado. Karina Nkoyo Madsen. Cecilie Labirtis Madsen. Jens Karlsbæk Majgaard. Ahmad Maki. Saga Elise Mariansdatter. Andreas Skræddergaard Mogensen. Kasper Gårdsted Mortensen. Simon Oksbjerg Mortensen. Lind Nana Okholm Møller. Nana Mørk. Mette Amalie Nipsbjerg. Anders Vinter Mølby Nielsen. Anne Katrine Wulf Nielsen. Mads Greibe Nielsen. Marie Kjær Nielsen. Morten Ågaard Nielsen. Ole Haubjerg Nielsen. Troels Friborg Bjørn Nielsen. Jakob Tobias Nyvad. Katrine Skov Nørgaard. Thomas Stockholm Nørlinger. Priyanka Louise Ølund Pag. Emilie Sandgaard Pedersen. Jeppe Pedersen.
Jesper Lundhede Petersen. Patrick Alexander Pettersson. Anne Hedegaard Rasmussen. Katja Legaard Rasmussen. Martin K. Rasmussen. Mette Rasmussen. Rikke Kårup Rasmussen. Stine Eika Rasmussen. Malene Bøge Risager. Nina Riese. Mette Toftgaard Rønsbo. Simone Overby Sander. Gitte Bro Schmidt. Sune Skov. Troels Serup. Maria H. Jung Sejersen. Jeffrey Allen Sangmuganathan. Pia Carstensen Simonsen. Sabine Hessler Simonsen. Simon Fuglsang Simonsen. Thomas Lyngå Simonsen. Suvanya Sivalingam. Jens Skærbæk. Magnus Giske Snipsøjer. Paulina Eva Stellek. Line Storm. Heidi Christine Støve.
Alice Karin Svensson. Nikolaj Dik Sølsten. Birgitte Mørk Søndergaard. Hassan Gökser Tekin. Marta Strorup Tagård. Tina Maja Terkelsen. Kasper Tidemansen. Jens Tilma. Katrine Tolstrup. Rikke Tolstrup. Nina Tøring. Ole Dahl Valgren. Jens Bay Vækker. Emil Vibede. Dorte Maria Vittrup. Astrid Møller Vinding. Og Sara Winter. Jeg vil godt lige have, at I bliver stående. Bliv lige stående. Og I andre, I rejser jer også op. Jeg har once in a lifetime, har jeg chancen for at gøre noget helt specielt. Det er kun i dag, og aldrig mere. Ser I fodbold? Godt. Alle sammen gør sådan her. Og så følger I bare dekanen. Vi tager lige en prøvetur. Vi tager en til. Det er det, man kalder once in a lifetime, ikke? Ja. Og tillykke til Island.